Hvor går mor hen, Mille? Går mor? Hvor går forresten? Ruff! Ruff! Det er godt, hvor der hører til, hva'? Det er en lille bæst. Ja, okay. Uff. Uff. Hvor er det hen? Her kan du finde bamsen over. Find bamsen. Find bamsen over. Skal du se det her? Og Ville. Hvor er det bamsen? Synes ikke lige, vi skal rette dit øre? Ja, så er det fint. Nu er det fint. Tæt så. Kommer mor. Det er meget skønt, det er. De løber bare maksregn næste uge. Vil vi filme? Så skal vi have make-up på, hva'? Det er ikke godt, da. Ja, jeg siger sådan. Jeg sagde til ham, at han skulle gå over og hente sin ven. Ja, hvor er din ven henne, Mille? Bare Mille, drenge. Ja. Hvor er det, vi har? Se lige, hvordan vi bliver beværtet. Ej. Hvor har de andre tag, som jeg skal have? Ja, den der. Yes. Ja, det er dig, der bestemmer. De er gode. De er gode. Okay. Hej. Tak skal du have. Sådan. Vil du have det? Det er til dig. Ja, det er til dig. Ja. Det er til dig. Ja, det er. Nå. Det er jo fedt vejr at køre i, fordi det er jo ikke for varmt. Og det er 25 grader, ikke? Ja. Sagde de. Ja, det er i hvert fald. Jeg har bare lyst til at ryge op i. Nej. Det kan være, de skvatter ud.